Ørsteds videnskabelige karriere begynder samtidig med den romantiske strømning, der opstår i Tyskland i slutningen af 1700-tallet, og som i Danmark senere bliver forbundet med guldalderen. Romantikken er en reaktion mod 1700-tallets materialisme og det mekaniske verdensbillede. I stedet bygger romantikken på en idé om, at naturen er besjælet, og derfor kommer følelser og naturen nu i centrum. Den tyske maler Caspar David Friedrich, der gik på Det Kongelige Kunstakademi i København, maler i 1818 billedet af vandringsmanden, der skuer ud over tågehavet, og Friedrichs maleri er nærmest blevet et ikon for romantikken. Jeg er i Ekkodalen på Bornholm, og jeg har sat mig her ved H.C. Ørsteds kilde. Ørsted besøgte Bornholm i efteråret 1818, og det var på kongens anmodning, at han skulle undersøge forekomsterne af kul og jernmalm. Så han var også her i Ekkodalen, hvor han boede nogle dage. Og efter hans besøg, så blev den her kilde udstyret med sådan et lille monument og opkaldt efter Ørsted. Det er især den tyske filosof Friedrich Schelling, der omkring år 1800 udvikler den romantiske naturfilosofi. Schellings tankegang er, at der findes et skjult bånd mellem mennesket og naturen. Schelling mener derfor også, at der på et dybere niveau er en identitet mellem ånd og natur, som han kalder naturens indre enhed, og hvor forskellige organismer samarbejder gennem en form for intelligens. Han bliver derfor kendt for udsagnet, at ånd er usynlig natur, og natur er synlig ånd. Naturen har en bevidsthed, og den bevidsthed udspringer i sidste ende fra guddommen. For naturforskerne betyder det, at eftersom det åndelige element findes både i naturen og hos mennesket, har de mulighed for at erkende de grundlæggende træk i naturen ved at filosofere eller ved at bruge deres intuition. Men det er kun de virkelige naturromantiske genier, der er i stand til at erkende naturens indre hemmeligheder, for de dybe hemmeligheder er kun synlige for geniets intuition. Den dybe indsigt kan man derfor ikke få gennem eksperimenter. Ørsted bliver en stor tilhænger af de romantiske idéer om ånden i naturen, selvom han dog hele tiden lægger afgørende vægt på eksperimentets rolle i naturforskning. Det er jo også gennem eksperimenter, at han opdager sammenhænget mellem elektricitet og magnetisme. Men for Ørsted selv, så var hans store opdagelse i 1820 den endelige afgørende succes for en romantisk tankegang om, at naturen er en enhed, og at alle kræfter stammer fra en universel grundkraft.